Hej, og velkommen til danskfaget, hvor vi i dag skal lære jer om artikler. Det er sådan på dansk, at der har vi 2 artikler, vi kan putte foran et substantiv. Vi har et fælleskøn, som er 1, og vi har intetkøn, som er 1. Jeg er så lige snydt hjemmefra, og så har jeg lavet en lille tabel, hvor jeg gerne vil vise jer, hvordan at singularis ser ud i ubestemt og bestemt, og hvordan pluralis ser ud i ubestemt og bestemt form. Hvis vi bare starter fra den ene ende af, så starter vi med singularis ubestemt. Der kan I se, at på de substantiver, vi har valgt her, der har vi puttet et køn foran. Og det var de artikler, som er vist herover. Der har vi fælleskøn, som er 1, og et køn, som er 1. 1. Ja. Okay. Og ved singularis ubestemt, der putter man altså den her artikel her foran ordet, for at indikere, at det er et ubestemt singularis, vi har at gøre med. Så som I kan se her, så det er altså 1 mand, 1 kvinde, 1 barn og 1 hus. Så ved singularis bestemt, der tager man den her artikel og putter om bag ved ordet. Så det bliver lavet om til manden, kvinden, barnet og huset. Og ved pluralis, der forsvinder artiklen så, i hvert fald ubestemt. Som I kan se her, så står der mænd, kvinder, børn og huse. Altså det er lidt en tricky en, men det kan I godt finde ud af. Yes. Pluralis, der bestemt, der kommer artiklen tilbage igen. Og der er det simpelthen man putter bag på endelsen. Og det er simpelthen artiklen for alle navnord, eller substantiver. Så som I kan se her, så er ene, ene og ene. Som gælder. Og der er artiklerne simpelthen kommet om bagpå, ligesom de var herover i den bestemte form i singularis. Og nu vil jeg så gerne vise jer part 2. Velkommen til part 2. Jeg har så lige fremstillet en lille dansk sætning her, som lyder på, at drengen har set filmen i en biograf. Så her har vi altså 1, 2, 3 artikler at gøre med. Hvis vi lige starter fra den ende af, så har vi drengen herover. Som vi lærte i sidste sektion, så lærte vi altså, at hvis artiklen står om bag på ordet, så er der altså tale om en bestemt artikel. Vi kan også se, at drengen det står i ental, fordi at det kun er en, der er på endelsen. Hvis det var ene, så har vi lige pludselig at gøre med en pluralis. Men det er altså ikke tilfældet her. Vi har drengen har set, og så kommer vi hen til en ny artikel, som så er filmen. Og her der står artiklen også bagpå ordet, ligesom det gjorde i drengen. Så det er altså også et bestemt singularis. Så kommer vi så herover til det sidste ord, hvor der står i en biograf. Her er der tilfælde altså, at det er et ubestemt singularis, fordi artiklen står foran ordet. Yes. Velkommen til sektion 3 af dansk. Jeg har så lige lavet en lille ny sætning her, som hedder, drengene kigger efter piger. Og hvis vi lige tager det fra den ende af, så kan I se, at vi har drengene, som er et navnord, og der har vi så en artikel bagpå, som er ene. Og som vi lærte i den første sektion, så hvis der er ene om bag på et ord, om bag på et navnord, så er der altså tale om et pluralis bestemt. Så det kan vi antage, at det er. Så går vi så videre til næste navnord, som så er piger. Her har vi tale om et ubestemt flertal. Fordi at vi ved altså ikke, hvilke piger der er tale om. Det er bare nogle piger, tilfældige piger.